Goddag alle de kære dudes og alle, der er med lige nu. Mit navn er Jens, og i dag har vi tænkt os endnu en gang at gå in-game i Minecraft. Ja, hvad der så skete sidste gang var, at jeg fik bygget et fantastisk hus. Jeg fik fundet mig nogle rigtig flotte tulipaner, som jeg pyntede det med, og så blev jeg sprunget i luften. Og hvad missionen så er nu, er at finde det hus. Hvor fanden det var, jeg så indgjorde af det? Men først, sand. Yay, Epic Ness. Så kan Brian sgu godt gå hjem og lægge sig med sit Minecraft-tingesværk. Det er Jens, der styrer den her Minecraft-verden. I am the Sandman. Sand. Jo, Azel. Sand. Hey, hest. Sand. Hey, mærkelig plante, som jeg ikke rigtig ved, hvad fanden det er, det skal forestille. Sand. Åh, det bliver aldrig sjovt. Det bliver aldrig sjovt. Okay, men nok om sand, lad os se, hvor i alverden var jeg gjort det der hus der. Hvor i alverden er det derovre? En mystisk rød ting. Der er to af dem. Der er tre. Hvad fanden er det? Det ligner... Er det svampe? Jeg tror fandme, det er svampe. Hvad laver der gigantiske svampe herude? Willy Wonka wannabes, tænkes der. Det er sgu freaky. Og også prøv at se træerne, altså. Træerne er jo sådan dobbelt så tykke. Altså, jeg må indrømme, det er noget tid siden, jeg har spillet Minecraft, men de er da virkelig fået... Prøv at se de træer her. Jeg har bygget et træhus herinde. Yay. Gå med dig græs, du må ikke være en del af hulen. Ja, min hul. Jamen, der kan man bare se, jeg tager en souvenir med hjem. Nope, det gør jeg ikke, jeg kan ikke tage noget af det. Så tager der bare noget af den her. Nope, det gør jeg ikke. Nå, jamen så fuck jer. Hvis jeg ikke må tage en del af med hjem, jamen så gider jeg ikke engang at være her. Græskar til gengæld, det er godt. Det må man godt tage. Bum, således. Ah, de kaldte ham Græskar. Sandmanden. Han var en psykopat, med kastet med sand og havde et græskar på hovedet. Hey, hey for. Sand. Jeg har et græskar! Okay, lad os også finde det hus. Sorry. Og for helvede, så kan vi også lige få noget uld. Hey, sim. Så der, lad os komme hjem. Åh shit, solen er ved at gå ned. Er den ved at gå ned? Ja, solen er sgu ved at gå ned, og jeg er ved at dø af sult. Heroiske heste, kan I vise mig vej? Jeg er faret vild. Nej. The fuck yeah. My home is over the mountains. Hjemmet er over bjergene. Oversat på dansk, altså. Det ser lovende ud. Nej, det ser ikke lovende ud alligevel. Nu er det altså virkelig ved at blive mørkt. Jeg begynder altså... Ui, shit. Jo, se nu her. Se, det er lava. Kan I huske det fra tidligere video? Jeg skal igen se, hvad det er for noget lys, der er heroppe. Oh, shit. Lava. Jo. Lige præcis. Så hvis vi bare går hernede af... Og så skulle vi meget gerne komme til en meget flot og meget swag-agtig firkant. På den tidspunkt, fuck med, der får. Ind i dag nu. Hvor fanden er den? Åh, oh, fuck, creeper. De ved stadig, hvor jeg er. Ej, se nu her, hvad der skete. Det er, hvad der skete tidligere jo. Ej, creeper. Åh, oh, fuck, creeper. Gå med dig, creeper. Her, tag ned i jord, og så gå med dig. Men man kan komme i gang, altså, med de creeper over det hele, men jeg er også ved at dø af sult ordentligt. Ja, en dårlig start, jeg kommer til her. Jesus. Her har du en offergave. Mit sand. Jeg er jo sandmanden. Dø nu! Ah, fuck. Nå, okay. Ja, det kigger bedre end ingenting. Oh, fuck. Okay, jeg går min vej. Undskyld, jeg trådte på din plads. Det var ikke med vilje. Jamen, hvad fanden gør jeg så? Jeg skal jo gemme mig et eller andet sted her, mens det er at vente på, at det bliver dag. For, hjælp mig. Du er brugelig for. Fuck. Gå med dig, creeper. Lad mig dog være. Idiotiske menneske. Endermand, kan du hjælpe mig? Yes. Nej? Okay, jamen. Okay, ja. Han er lige meget creepy, så jeg tror jeg. Hvis der er nogen, der er creepy, så er der fandme Endermand. Der er creepier end creeperne. De creepeste creepy hele creeperiet. In the creep. For helvede. Zombie. Edderkop. Shit. Fuck. Zombie, nej. Fanden zombie, du har mit jord. Det var ikke til dig, det var ikke til dig jo. Det var til den anden zombie. Zombie, I er sådan en tyvknægte, ja. Shit, edderkop. Lad mig komme væk herfra. Shit. Han er hurtig, ham der. Smag mit jord. Det kan lyde forkert. Så tag mit bund af rose. Rosebush. Lige der. Dø på den. Nej, pis. Gå nu bare med, lad mig dog være. Nej, jeg skal ikke købe noget. Sådan der, så fik vi edderkoppen. Det er unfair, hold det her. Der går kraftigt med Chuck Norris i den her, se nu her, hvordan bare jeg nakker det med mine hænder.
Jeg synes ikke rigtigt, de dør. Our only weakness is the sun. Oh fuck. Og så fik han en græskar på hovedet. Jamen, det er mit græskar! Han tog din... Oh, jeg er ude efter dig nu, jeg ved, hvordan du ser ud. Okay, så skal jeg bare lige finde hjem igen. Pis. Okay, main objective. Find den zombie, som har græskar på hovedet. Og så slagt ham noget så grusomt, at hans boller ikke rigtig er på hans krop længere. Er det okay? Er det børnevenligt? Om det er eller vej, jeg er ligeglad. Åh, oh shit, nu har vi også en heks eller en bitch. Ui, han kaster med ting. Lad være. Nej, okay. Ui. Jeg er forgiftet. Witch, bitch. Bitch, witch. En bitch, det er det, jeg siger. Åh, der er du sgu. Kom her. Jeg har glemt dig. Åh, oh shit. Han har stadig sin makker på sig. Åh, han er dobbelt out. Han har backup med sig. Over det hele backup. Åh, oh, fuck. Åh, oh shit. Dobbelt backup. Nej, fuck. Åh, oh shit. Jeg er væk. Jeg er død. Jeg er død. Åh, her. Okay, vi prøver igen. Lad os nu se, om vi kan overleve den her nat her. Eller, endnu ved, har jeg ikke rigtig kun overleve, men okay, lad os så prøve at se, om vi bare kan komme igennem den så. For helvede også. Jeg tror ikke, jeg kan komme igennem den her nat her. Men hvad gør jeg så altså? Hest, red mig. Dogende væsen. Zombie, der har allerede set mig. Men jeg er med ude i vandet. Her, tag et æsel. Spis ham i stedet for. Der er mere af ham. Idiotiske menneske. Egoistiske menneske, det er det, jeg mener. Her, tag en æsel. Tag nu det fucking æsel. Bum. Skyd din retning. Så går det med dig. Ud i vandet med dig. Tag en dukkert. Ja, hvordan føles det? Ui, fuck. Åh, oh, shit. Undvig edderkop. Ui. Her. Der var lige Ronaldinho i den der undvigning der. Nej. Fuck. Det var ikke med vilje, det der. Jeg ved, der er folk, der skriver, det var med vilje. Det var ikke med vilje, det der. Og så starter jeg her igen. Jamen, okay, nu har jeg da lært det her sted at kende i hvert fald. Hvorfor bygger jeg ikke bare mit hus her så? Det kunne faktisk være meget praktisk. Det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Main objective, bygge et hus lige her. Og pas på, at du ikke dør alt for mange gange samtidig med, at du gør det. Jeg kommer til at dø alt for mange gange samtidig med, at jeg gør det. Jeg ved det. Nu kommer jeg jo heller ikke lige så langt med et andet hus her. Så ja, det er måske, altså det kan man ligesom sige, det var ligesom en pre-done, eller pre-job. Det lyder som en eller anden seksuel tjeneste eller sådan noget. Pre-job. Oj, fucking Jesus. Hest, hvad laver du her? Skræmmende hest. Væk med dig. Ja, her rush. Eller rush, eller prr, eller prr, eller. Bare gå med dig. Du skræmmer mig. Så nu kommer solen tilbage igen. Hej sol, jeg har da godt nok været glad for at se dig lige nu. Men folk, det er en dårlig tidsregning, du har på dig. Virkelig, det er kommet noget tidligere. Se, i forhold til den anden, som der havde en rigtig flot udsigt, så ved jeg ikke, om det her hus kommer til at have en alt for flot udsigt. Altså ikke noget had til de mennesker, der kan lide sumpe og så videre. Altså, jeg synes også, at Shrek, det er en okay film. Men jeg vil altså meget hellere have haft sådan... Nå, ja, vi vender os da bare om, naturligvis. Igen, det stunt der var altså ikke planlagt. Det er tilfældigheder, alt sammen. Vi får da også nogle naboer, kan man sige. Heste og undskyld, som man... altså. Og så skal vi nok... Hvis vi tager... Okay. Igen, Jens Build House Building 101. Du starter med stolperne, og så arbejder du egentlig bare videre derfra. Det var da godt nok noget af en busk, det her træ havde. Tre blokke ind, ja. Oj, fuck. Jamen selvfølgelig, du går da bare lige en tak ned, så ja. Lukke. For hvad i alverden kigger du lige på? Okay. Trudelige. Du så skal jeg fronte dem, eller hvad? Okay, nå, trudelige. Motherfucker! Fandme ikke brede af mig. Du skal overhovedet ikke engang starte. Hold en kæft. Okay, ja, vi er begyndt at få en form for skal her, kan man sige. Og således, nu har vi det mindste forberedt mod de der monster og så videre. En af de ting, som jeg hader allermest at bygge i Minecraft, det er faktisk taget, fordi at... Altså, taget på et hus. Fordi at du kan ikke rigtig... hvor fanden skulle taget ellers være? Fordi du kan ikke rigtig få det til at se pænt ud. Prøv at se, altså... Ja, det ser vel fint nok ud, men altså... Men det... Jeg er lidt kritisk på den måde, kan man sige. Måske også det mere form på huset, der gør det lidt, at det er for firkantet, altså. For lige nogle curves eller sådan noget andet, altså. Hvad er det mere sexy hus eller noget andet? Det får du ingenting af i Minecraft. Men nu kan vi jo rent faktisk i forhold til der før, hvor jeg ikke havde nok træ, nu kan vi have fået en chest. Så vi har nogle curves, eller okay, der må jeg ikke noget af, men vi har i det mindste en chest.
chest på engelsk mener jo et bryst. Så må I selv finde ud af, hvordan det kan være sjovt. Så godt, en flot udsigt i hvert fald. Okay, udsigt, som sagt før. Og så tænker jeg ikke lige over, at måske også skulle have nogle vinduer til den her udsigt her, så jeg faktisk kan se det, som jeg blomstrede så meget over lige før. Men jeg synes det i hvert fald, det er en god start på et ordentligt hus i hvert fald. Det er, jeg tror, jeg er klar nu i hvert fald til at kunne gå på eventyr. I næste video, for jeg tænker på at stoppe den her video her nu. Tusind tak, fordi I så med. Se med igen næste gang, hvis der kommer en næste gang. Det gør der vel forhåbentlig. Og så må vi ses igen til næste gang. Igen næste gang. Husk nu som altid at kommentere, rate og subscribe. Guitar solo til jer. Og så må vi ses igen i næste gang. Moin.